så starter Christian Eriksen endelig efter at have ventet selvfølgelig lang tid på grund af hjertestoppet i juni måned. Under EM-slutrunden, og han siger, at han gerne vil til, han vil gerne til VM i Katar. Og ja, altså jeg kan godt forstå, at han gerne vil spille igen. Det kan jeg godt forstå, ja. Yeah. Han vil da gerne spille igen, ja. Yeah. Det kan jeg godt forstå. Og igen, husk nu, vi er jo ikke uddannet læge på kanalen. Det er vi jo ikke, men jeg synes stadig, at han bare burde stoppe karrieren. Han har stadig haft en fin karriere, ikke? Han spillede i Ajax, ikke? Og Tottenham, og så Inter. Det er da en fin karriere. Problemet er lidt med Eriksen, at jeg tror ikke, han kommer tilbage til det gamle niveau. Det er meget lang tid, han ikke har spillet en kamp. Han har ikke nogen klub lige nu. Der vil selvfølgelig være masser af klubber, der gerne vil have fat i ham. Men jeg synes, det virker lidt mærkeligt med hjertet der, ikke? Og det er utrolig meget. Altså, han skal jo presses maksimalt fysisk. Der kommer masser af stress med, at du er en offentlig person, og du skal ud og connecte på landsholdet osv. Der er alt muligt stress forbundet med det. Han har også nogle børn osv. Ja, altså, jeg kan ikke forstå, at det ikke bare handler bare om børnene. Og så må det være det. Karrieren er fin nok. Trods alt. Karrieren er fin nok. Han har penge nok på kontoen. Han har trods alt penge nok på kontoen. Altså, jeg synes, det er en dårlig idé, at han går tilbage på landsholdet. Altså, for mig, der sluttede hans landsholdskarriere der. Han har været fremragende på landsholdet. Det har han været. Han har jo stadig status som Danmarks... Danmarks bedste spiller, ikke? Danmarks største navn. Det er det største navn i Danmark. Det er Danmarks bedste spiller. Så jeg kan godt forstå, at han gerne vil tilbage, og så se, Julemand har også udtalt sig et eller andet. Jeg så lige lidt af det der. Det var lidt kedeligt. Julemand siger, at ja, han vil gerne have ham tilbage, og hvis han har niveauet igen og så videre. Jeg håber, at Eriksen ikke rammer niveauet igen. Jeg håber, at Eriksen ikke bliver udtaget til VM i Katar. Jeg synes ligesom, vi er kommet videre, Eriksen. Jeg synes egentlig også, at da Eriksen spillede på landsholdet, der synes jeg egentlig også, det var et problem, for der var så meget fokus omkring Eriksen. Det hele handlede om Eriksen. Det var lidt ligesom Sverige, hvor i en periode nu, hvor det hele handlede om Zlatan, ikke? Det synes jeg egentlig var egentlig ret lækkert, at det var ikke lækkert, at Eriksen fik hjertestop. Det var ikke lækkert overhovedet. Men det var egentlig lækkert nok, at han egentlig ikke var på banen, for så er man ligesom så kom vi ligesom af med det stress, at det var Eriksen, der skulle redde os. Ikke? Det var ham, der skulle gøre det hele. Og det kan han ikke. Han kan ikke gøre det hele. Jeg synes egentlig, det var lækkert nok, at Damsgaard kom ind, og så vi lige pludselig en Mæle, som rammer i fint niveau, og nu er der en Skov Olsen, der på vej til at kunne noget. Jeg synes egentlig, det var lækkert nok, at det var ligesom, at det var kollektivet, der skulle levere meget, og det hele ikke kun handlede om Eriksen. Fordi sådan var det rigtig, rigtig, rigtig meget i gamle dage, at det var Eriksen, der ligesom skulle sørge for, at vi connectede toppen, ikke? Så jeg håber ikke rigtigt, at Eriksen kommer tilbage. Jeg synes, ligesom løbet er kørt. Og jeg synes, at han burde fokusere på familien. Uden at vi er læger på kanalen, og han skriver her, at han siger her, at han er ikke nervøs for, at det går dårligt med hjertet igen. Ja, det var han i starten, men ja, jeg synes, det er ærgerligt, at han fortsætter karrieren. Det bliver spændende nok at følge, men jeg har ingen forventning til, at han kommer tilbage på et giganiveau igen. Det har jeg ingen forventning om overhovedet. Jeg predicted, at han ville spille i OB, men nu må vi se, altså, hvis han skal op på et godt niveau, så er OB jo ikke nok. Så skal han jo tilbage til Premier League, eller et eller andet, du ved, i Spanien, eller Italien kan han så ikke spille nu. Ja, og hvilken klub vil tage ham med de problemer, med de hjerteproblemer, han har? Det er også en stor risiko. Det er heller ikke, fedt, hvis han falder om og dør i den klub, og så videre. Der skal nok være nogen, der gerne vil signe ham, men for mig at se, der er han slut. Der er det slut på topniveau. Det er det ikke. Jeg synes egentlig, vi var kommet videre. Ikke? Altså, der var nogle andre, der ligesom... Sådan er det jo også.
hvis der er nogen, som ikke er der mere, jamen, så er der nogle andre, der får chancen. Og hvis Eriksen han har spillet slutrunden, jamen, så kan det godt være, at Danmark slet ikke var kommet så langt, fordi der kom noget andet energi ind, da han ikke var der. For eksempel på Wembley, da Damsgaard scorede frisparket. Jamen, det havde Damsgaard havde slet ikke været inde, hvis Eriksen havde været der. Så havde Eriksen været inde, og så havde Eriksen scoret frisparket. Det havde han nok ikke. Du ved, ikke? Havde Eriksen scoret det mål, som Damsgaard han scorede mod Rusland til 1-0, og så videre, så videre, ikke? Ja, der er mange ting i det, ikke? Vi må følge med, men ja, jeg håber, at landsholdet er kommet videre mod Eriksen. Det er lækkert, at der er nogle andre, der får chancen. Det var selvfølgelig det værste, der kunne ske med Eriksen, men det viser også, at det var med til, at der var nogle andre, der trådte i karakter. Og jeg tror helt sikkert også, der er nogle af dem, der har følt, nu skal jeg fandme vise dem, hvem jeg er. Nu skal jeg fandme nok skrue op for niveauet og intensiteten og lige løbe de ekstra meter, nu hvor Eriksen han er ude. Ikke? Så ja, vi må se, hvad der sker med Eriksen. Det bliver spændende at følge, og nu predicted vi OB's sidst. Lad os lade være med at predicte noget den her gang, og så lad os bare følge med, hvad der sker. Det skal nok blive spændende, ikke? VM i Katar, Singapore, Bebe. Der er lige nogle måneder til. Ja, der er lige... ja, det er november. Der er lang tid til november, når man er på den 4. januar. Ikke? Så er lang tid til november. Men stille og roligt, dag for dag, kommer vi tættere på VM i Katar. Danmark er jo kvalet, jo. Det er, som I ved, jo. Efter den fine kvalifikation uden Eriksen i kvalten. Ja, Eriksen er kun i kvalten. Nej. Uden Eriksen i kvalten. Jeg skulle lige kunne have været nogle kampe i starten. Det tror jeg ikke. Så ja, det er lækkert. Lad os se, hvad der sker. VM i Katar bliver fucking spændende. Og lad os se, hvad der sker med Eriksen. Men jeg synes egentlig, at landsholdet ser fornuftigt ud. Jeg synes ikke, vi har brug for Eriksen mere. For jeg tror ikke, han kommer tilbage på sit topniveau, da han var i Tottenham og så i slutningen. Er indertid. Det er den niveau, tror jeg ikke, han kan finde igen. Men hvis han kan, så ser vi, hvad der sker, ikke? Hej!